Den største indsigt, jeg har fået i politik de sidste 10 år, det er, at kommunen, det er jo dig, og det er mig. Det er os, der bestemmer. Får du en idé til noget, så kan den jo realiseres. Det er jo det, jeg har set gennem alt det, jeg har lavet. Har du lyst til at komme med et forslag om en rundkørsel, så smid det på bordet. Det er det, man kan i politik. Der er et helt system, der ligger klar til at være aktiv demokrati. Men måske er kendskabet til det, vores viden om det. Måske er det folkeskolen, der på et eller andet tidspunkt så er kæden hoppet af, og vi har holdt op med at snakke om, hvad det vil sige. Hvad er det for et samfund, vi egentlig er i? Også ved en kommune. Der er masser af ting, der kan lade sig gøre. Men det kræver jo, at man tror på, at det kan det. Og det kan jeg bare sige, det kan det. Det kræver, at du har lyst til at sige, hvad det er, du ser for dig som en løsning. Og så tager vi snakken. Der kommer ikke nogen og slår nogen i hovedet, i hvert fald ikke hos mig. Fordi du kommer med en idé, der måske ikke lige kan lade sig gøre nu. Men vi tager snakken. Og så finder vi ud af, hvem kan vi få hjælp til det? Så går vi på kommunen og spørger, det der miljøområde der, hvordan er det noget, vi kan gøre noget ved? Eller er det noget, vi styrer ind i staten? Det er helt almindelige mennesker, der sidder oppe i kommunen, og de vil jo egentlig gerne løfte for os alle sammen. Men det er en stor og uoverskuelig maskine, og det forstår jeg godt, de fleste tænker. Og det er så måske der, hvor jeg har prøvet at få det vendt lidt om og sagt, den maskine, det er min. Ligesom Mads Ferguson-traktoren. Ja? Hvis den går i stykker, så fikser vi den sgu. Det kan vi også med en kommune, og det behøver ikke gå i stykker. Den skal bare måske ændre retning, og det kan vi også. Men vi skal have idéerne til, hvordan vi gør det, og vi skal have nogen, der har lyst til at være med til at lave en ny retning. Så kan det altså gøre. For systemet er der. Det er vores. Der er byrådet. Og man kan beslutte noget. Det er det, der skal til. At jo flere, der melder sig ind i de politiske partier, jo flere, der sparker til alle, der sidder og småsover nu, så måske er der, fordi de har været der mange år, og faktisk bare altid været i politik, men måske er gået lidt koldt i, hvad er det, vi skal med det her? Til dem, der siger, kom og vær med. Om du er socialdemokrat, du er SF'er, du er radikal, du er Enhedsliste, eller du stemmer på Dansk Folkeparti. Det er ikke vigtigt. Det vigtige, det er, at du melder dig ind i en partiforening, og så kommer du til en gas. Og jeg har brug for dig. Vi kunne godt bruge nogle flere aktive kræfter. Det kan vi også bagefter, når vi forhåbentlig har fået vores borgmester, som skulle være mig. Så skal du være med til at løfte det spændende arbejde, som jeg skal gøre. For det bliver ikke bedre end de mennesker, jeg er omgivet af, og dem, jeg lytter til. Og det kunne du være en af. Overvej, om du skal være med i et parti, der vil være med til at sætte retning for vores samfund. Det kræver ikke en hel masse. Du skal bare møde op en gang imellem. Og så skal du sige, hvad du synes. Har du lyst til at give den gas på noget mere, og bidrage til forskellige ting, så kan du gøre det. Det kræver ikke, at hele din familierytme og alt, hvad du laver, det bliver ødelagt, og du kan ikke overskue det. Vi har masser af muligheder i dag. Der er også online-møder. Så kom og bidrag. Vær med i politik. Vi har brug for dig. Vi har brug for alle sammen, uanset partifarve. Men I må selvfølgelig meget gerne melde ind i SF. Det kunne jeg jo godt tænke mig. Og jeg håber at se dig, inden vi er færdige med den her valgkamp. Meld jer ind, så får vi retningsskiftet, og så kan du være med til at lave fremtidens politik.